vi har haft røde køer i min familie gennem mange år. Derudover så synes jeg, at den røde ko har nogle egenskaber, som tiltaler mig rigtig meget. Altså, det er en sund, robust ko. Den producerer stadigvæk, eller har stadigvæk en rimelig kødproduktion af en moderne malkeko at have. Så det er nogle af de ting, som jeg synes, jeg lægger vægt på i det daglige. Og det er årsagen til, at vi har det. Vi er på besøg hos kvægavler Lars Iversen på Fyn. Øerne har i mange år været regnet som den røde danske malkekos hjemland. Men som så meget andet ved nationalkoen, har det også ændret sig. Den røde ko er vel, selvfølgelig har den sit hjert her, men altså det er jo ikke sådan, at der står markant flere røde køer på Fyn, end der står nogen andre steder i landet. Den er blevet spredt ud. Den har ikke kun Fyn og Sjælland som dens baseområde længere. På Stengård i det nordfynske har køerne dog altid været røde. Lars Iversen er opvokset med den røde ko og har i en lang årrække været formand for raceforeningen. Han har derfor på tætteste hold fulgt udviklingen af rød dansk malkerace, som i dag ikke er så rød, som den var engang. Og det er ingen tvivl om, at de hvide pletter, jamen, de er jo kommet i kraft af vores samarbejde, ikke mindst med Sverige, men også lidt fra Rød HF, altså for de rødbrogte, da vi brugte dem. Så der er ikke mange køer i dag, uden at der er røde aftegninger på dem. Det var jo helt tilbage i 60'erne og 70'erne, der var det jo næsten forbudt at have en rød ko med hvide pletter. Det var i hvert fald ikke køremandvist frem. Den røde ko havde sin guldalder i årene fra 1930 til 1960, hvor den var Danmarks mest udbredte malkeko. Derefter blev den overhalet af den sortbrogede ko med den højere mælkeydelse. I dag er under 10% af de danske malkekøer røde. Men de tilbageblevende avlere har taget kampen op. Gennem krydsninger med kvægraser som amerikansk brunkvæg, er der skabt en moderne ko, der nu eksporteres til hele verden på grund af sine gode egenskaber. Senest er der indledt et tæt samarbejde mellem de skandinaviske lande, og den røde danske malkeko markedsføres derfor i dag som Viking Red. Man har jo hele tiden gået efter, at man skulle have en produktionsøkonomisk ko. Og da man som sagt hentede amerikansk brunkvæg, så var der ingen tvivl om, at man fik noget styrke. Man fik nogle kraftige dyr ind, som havde nogle stærke ben og nogle rigtig gode malkeorganer, som gjorde, at det var nemmere at arbejde med i det daglige. Da vi så havde kørt med det nogle år, jamen, så brugte man jo rødt HF, og det var vel lidt, altså det var noget for at få den ydelse. Og også der fik man noget omkring nogle egenskaber omkring malkeorganer og malkbarhed og sådan nogle ting, som virkelig gjorde, at det flyttede racen i en positiv retning. Hvis vi sådan skal sige lidt omkring historien, jamen, så kunne den første ko, det jeg godt repræsenterer lidt, RDM 40 hen. Nogle af dem var måske nok lidt mørkere i farven, men trods alt rimelig ens i farven og over det hele. Så kommer vi lidt opad til 70'erne, 78 helt nøjagtigt, besluttede man jo så for at hente blodfornyelse ved amerikanske brunkvæg. Og hende her er en af de, vi har endnu tilbage, der har temmelig meget brunkvæg i sig. Og vi kan tydeligt se det lidt omkring benene og den lidt grålige farve, der er på en der. Når vi så kom lidt op i 80'erne, jamen der var indslaget af rødt HF, eller rød Holstein jo temmelig meget. Og hende der er et godt eksempel på hende, det er en af dem, vi har med en del rødt HF-genetik i. Og jamen her der har vi sådan mere dem, som vi må forvente, vi får nogle flere af i dag. Altså en ko ud af på en svensk tyr. Og der kan du også tydeligt se, at måske lige knap helt så stor en ko, og så kommer de der hvide og røde farver, sådan ret typisk for mange af dem. Og sådan tror jeg, at en del af de røde køer vil komme til at se ud på den lidt længere bane. Så det er vel kort fortalt den historie på en 30-40 år, som jeg sådan kender til inden for RDM. Nu med det sidste samarbejde, der kan vi sige, at det er jo mere de sundhedsmæssige egenskaber, altså frugtbarhed og lette kælvninger og stærkt dyr, det er jo blevet mere og mere aktuelt, som tiden er skrevet fremad. Altså
Vi er meget opmærksom på, at hvordan har dyrene det rent sundhedsmæssigt. Medicinforbruget skal jo helst være så lavt som muligt. Og der er mange ting, som er blevet mere vigtige end ydelse lige nøjagtigt. Ja, for før i tiden var ydelsen jo ikke så høj. Men man er på et højt niveau med ydelse, og så er det vigtigt, at de andre egenskaber, sundhed, frugtbarhed, også følger med i det tempo, ydelsen gør, sådan at man får en til slut får det mest produktionsøkonomiske ko, der kan levere varen i forhold til ydelse og få omkostninger jo. Jamen, han går her. Avlsarbejdet har også ændret sig. Tidligere så man kun på koens ydre, og hvor meget mælk, der kom i tanken fra den enkelte ko. I dag tjekkes generne for en række egenskaber allerede kort tid efter fødslen. Det kaldes genomisk selektion og kræver, at der tages en vævsprøve fra kalven. Så tager jeg lige en vævsprøve lige her i øret, lige mellem blodårene her, så vi ikke får for meget blod til at sprøjte. Sådan. Det vi har her, det er så vævsprøven, som er en lille stykke hudflap fra øret af. Det kommer så ned i noget væske, som gør, at det ikke fordærver. Og det, ja, der kan det tåle at holde hver et stykke tid. Og så får vi så testet ham og på hans genomiske værdier, og så ser vi, hvor god han er rent avlsmæssigt. Men genomisk selektion er jo en helt ny måde for os at drive avl på, hvor man jo ved at kan tage en vævsprøve eller en blodprøve, kan bestemme meget langt hen ad vejen, hvordan et dyr vil avle i fremtiden. Så det er på en eller anden måde, kan man sige, en form for laboratorieundersøgelse, der foregår. Altså, hvis jeg skal sammenligne noget, som måske de fleste kender, så er et DNA-register over arveanlæg på kvæg, vil jeg sige, det er. Genomisk selektion er en revolution i kvægeavlen. Tidligere måtte ejerne af de bedste avlstyre vente op til 5 år på konkrete resultater i avlen, før tyrens sæd blev godkendt til eksport og inseminering i større stil. I dag kan den lille tyrekalv allerede i 3 ugers alderen vise sig at være en værdifuld præmietyr. Med et detaljeret kendskab til dyrenes arvemasse, er det også blevet lettere at undgå indavl. Jamen for det første så giver det jo os den fordel, at vi er på et meget tidligt tidspunkt er i stand til at bestemme, om det her dyr har avlsmæssig værdi for os i racen og for besætningen. Vi kan faktisk allerede på det tidspunkt, ja dagen efter kalven er født, tage den prøve og sende den afsted, og ret hurtigt så ved man, om det er et værdifuldt dyr her, om det er et af de dyr, man skal satse på i avlsarbejdet. Så tingene går hurtigere, plus at det er faktisk rimelig sikkert på de egenskaber, som ikke er så let at måle på anden vis. Der giver det et rigtig godt billede af det. Men som sagt, det er noget, der for alvor først har taget fart inden for det sidste år, ja til 2 år. Så jeg tror kun, vi er på begyndelsen af den tidsalder, det her genomiske selektion. Hende der, hun kunne måske godt være interessant til vejen frem, fordi hun er jo stor, og så hendes mor, det er jo hende der, 28. Trods den fagre nye verden i avlsarbejdet, så bliver både kalve og køer i besætningen dog også nøje studeret med det blotte øje. Familien Iversen er nemlig vild med at udstille køer på dyreskuer. Det er en X-faktor konkurrence, hvor udstråling også tæller med. Vi viser de køer, vi har hjemme i besætningen. Når det så er sagt, jamen, så går vi jo selvfølgelig efter de køer, når du finder dem til dyreskud, som jo har ja, lidt udstråling, et godt yver, nogle gode ben, og som er godt gående. Selvfølgelig lægger vi mærke til det. Men det er ikke sådan, at vi har nogle linjer, vi siger, at jamen, de er egentlig nogle kolinjer, som vi har, fordi vi synes, at det er sjovt at udstille. Nej, vi udstiller de bedste køer, vi har, og så vil jeg sige, så må det gå, som det nu bedst kan. Hun har en pæn farve. Ja. Hun er heller ikke helt dårlig. Nej. Og det er en bevidst strategi, vi lavede i RDM for nogle år siden, hvor vi synes, at det var ved at udvikle sig lidt til at have nogen, som du kunne kalde show- eller dyrskudskøer, og nogen, som skulle arbejde hjemme i stallen. Vi vil gerne have, at de køer, som også arbejder hjemme i stallen, dem kan vi også godt vise på dyreskuet. Dyreskuetraditionen er som interessen for de røde køer en del af arvemassen i familien Iversen. Jeg vil ikke sige, at jeg er født på dyreskuet, men vi har jo i vores familie haft tradition for at udstille i rigtig, rigtig mange år.
Og hjemme på mit føhjem, jamen det første dyreskueskilt, der hænger derhjemme, det er jo helt tilbage fra dyreskue i 1896 heroppe i en lille by, der hedder Skramby. Så jo, vi er en familie, der har synes det har været hyggeligt og sjovt at være på dyreskue. Og før i gamle tid betød dyreskue jo også noget økonomisk. Man kunne sælge nogle avlsdyr, og besætningen blev kendt, hvor vi i dag kan sige, at det jo skiftet over til, at det er en sportsgren på linje med eksempelvis sportspløjer eller andre sportsgrene, der er lidt i den retning af det. Så det er i dag, der er det en sport i at være ude og konkurrere med sine kollegaer, og så have det ja, sjovt og hyggeligt med det sammen. Dyreskuesæsonen begynder for familien Iversen på det fynske dyreskue i Odense, som i år holdes den 10. til 12. juni. De årlige udflugter med gårdens bedste køer betyder meget for hele familien. Vi plejer jo at starte op på det fynske dyreskue herude i Odense, og så har vi jo de senere år også været med til landskuet i Herning i nogle år nu efterhånden, og hvor vi i Odense kan sige, at jamen, der kører vi jo hjem og, om aftenen, og når dagens konkurrencer er overstået, jamen, så har vi så valgt jo at simpelthen bo i Herning i forbindelse med landskuet og have den del af det sociale, der er ved at være der på en campingplads i forbindelse med dyreskuet. Jeg kan jo ikke lade være med mormor lidt af, at selv vores ældste datter, jo, som også har prøvet at være til Roskilde Festival, som uheldigvis ligger lige i landskuet, har prioriteret at være på landskuet. Det synes jeg da egentlig, det er meget skægt, at det også kan lade sig gøre. Det betyder rigtig meget for mig. Det er en, jeg har haft med i 3 år, tror jeg det er. Som betyder rigtig meget for mig, som jeg har trukket med i mange år. Ja, det er en, jeg har passet ind helt lige. Ja. Det er min kæleko. Har den navn? Nej, det har den sådan set ikke. Vi kender bare hans nummer. Er den nem at trække? Ja, det er en gammel dame, så den er meget nem at trække. Men når den ikke gider mere, så gider den ikke mere. Det er sådan, at vi jo faktisk ret tidligt går og kigger lidt på, hvad for nogle dyr skal med på dyreskuet. Og det, jamen, det kigger mig og så børnene nok mest på. Og så når vi så har fundet de dyr, vi skal bruge, jamen, så prøver vi så næsten at sige, hvem har ansvaret for den her ko, og hvem har lyst til at trække med den. Og jamen, så skal vi jo så sørge for, at der er en af os, der i hvert fald har gjort den ko klar til, at man kan gå ind til bedømmelse med den. Forud for dyreskuerne ligger der mange timers arbejde hjemme på gården. Altså, vi er nødt til at hjælpe hinanden med at få dem gjort trækvand, fordi at en besætning som vores, jamen, der har de jo nødvendigvis ikke grimer på ret meget, før du kommer lige pludselig kan se, at hun eventuelt, eller ja, hun kunne bruges til dyreskuet. Så for det tidspunkt af, at du sådan finder frem til, jamen, der er du stille og roligt nødt til at begynde at træne den op. Akkurat listen har jeg nær sagt, en hund eller et føl eller et eller andet, du skal til at lære at trække med, eller en hest, der skal rides til. Altså, de synes ikke, at det er specielt sjovt lige at få den grime omkring hovedet der i starten. Så der går lidt tid med at lære dem til. Det er lige så stille og roligt. Og det skal foregå stille og roligt, for du har ikke noget ud af at få dem gjort bange eller nervøs for det her. Jo. De skulle gerne have det sjovt med det også. Jamen, træningen her ved os, der foregår det tit efter fyraften. Altså, når vi enten har spist aften eller noget, jamen, så går vi ned og så trækker lidt rundt med nogle køer, eller de køer, som vi skal have til dyreskuet. Og det er jo klart, altså, at de køer, som har prøvet det før, dem er der heldigvis også nogle stykker af,
de er jo følge, altså de er jo meget nemmere lige at gøre det ved. Flere af dem, de ved jo lidt snart, de får grimen på, så skal de have hovedet lidt op, og så skal de gå i sådan et rimelig passende tempo. Så, men altså, de første gange, der kan det godt tage noget tid at få dem gjort klar. På dyreskuerne vurderer dommerne køerne på en pointskala, der går op til 24 point. Selvom familien Iversen har klaret sig rigtig godt gennem årene, er kasserne med rosetter dog ikke ved at flyde over med topkarakteren. Altså, der er ingen garanti for, at der er nogen, der får 24. Og hvis man skal have 24, jamen, så er det jo noget, der foregår på anden dagen af udstillingen i forbindelse med modeldyrskonkurrencen, hvor dommeren kan forhøje de 23 point, som er givet første dagen, til 24 point. Og jamen, hvis ens ko opnår det, jamen, så bliver man da en lille smule ekstra stolt, fordi at som sagt, at det ikke er hverdagskost. Og hvis jeg sådan tænker tilbage på de 25 år, jeg har udstillet, jamen, så tror jeg, vi har fået det tildelt 4 eller 5 gange. Så jo, de år, hvor det sker, der er det noget specielt. Vi kan ikke lægge skjul på, uden at de kører, som vi har haft nogle gode oplevelser sammen med, eller på dyreskuerne, jamen dem kender man jo selvfølgelig lidt bærende i stallen, og jeg tror også godt, jeg kan sige, at børnene, når de kører, skal afsted på slagteriet, fordi altså, det er jo ikke nogen fribillet, fordi man har fået det. En dag kan de jo blive slagtet. Der er det da sådan lige en lille smule vemodigt, men altså sådan, at de ting nogle gange skruer sammen, at når de ikke rigtig kan klare vilkårene længere hjemme, så går de jo den vej, som alle de andre kører også går. Men de har betydet noget særligt for familien? Ja, det har de, og jeg vil også sige, at mange af de S-præmier har, jamen der kan vi da sådan godt huske, hvad for nogle af kørende, der har givet de specielle S-præmier, helt sikkert. Så. Mens Lars Iversen, de tre børn og gårdens ansatte, sørger for at gøre køerne klar til konkurrencerne, tager Ulla Iversen sig af at få trækkerne til at tage sig godt ud. Der er et helt must, der hedder en ren hvid skjorte, og så for RDM-kørende, så er det så et RDM-slips, enten det. Og så bestemmer været jo, om det skal være en langærmskjorte, eller det skal være en kortærmskjorte. Vi har så i begge udstrækninger. Og så er det så tilladt at have cowboybukser på ved siden af. Men det er uniformen. Hvad er det giver familien at være sted til dyrskue sammen? Jamen, det er klart, altså, du har nogle dage, hvor du er fælles, 100% fælles om nogle ting. At vi så selvfølgelig har lidt forskellige roller den dag, vi er på dyrskue. Men altså, vi er sammen om det, og glæder os over, når det går godt, og hvis det knap går så godt, jamen, så er vi jo også sammen om det. Så det giver os nogle fælles oplevelser, og du kan se, hvor vi sådan siger, jamen, så er det der har først prøvet sig i de dage der.